Hvad laver du, Madsen? Vi er lige ved at lave lidt gødningsforsøg. Vi laver lige 0 parcel. Og så skal vi lige ved at lægge spredebakker op, så vi kan kontrollere gødningen, så den bliver spredt ordentligt. Det er så set det. Så venter vi ikke, lige kan få lidt NS. Det gror. Det er så stille og roligt. Så jeg kommer ikke altid med det samme, når man er i gang. Nogle gange så undrer man det. Vi er jo ikke så meget bedre. Madsen. Nej, det er fedt. Kæft, mand. Så er der solskinnen. Det er jo ikke nemt det her at sprede gødning, hvis man ikke har en traktor eller en gødningssprayer. Nej. Det har sgu ikke været nemt. Nej, shout out til MI og Rav, og så til John Deere og Selmer. Ellers havde det ikke været det. Så havde det ikke været sjovt for os. Så kan vi bare stå her med håndsprayer. Nu skal vi bare videre. Lad os se. Ses.